jeg har valgt at blive VVS energispecialist, fordi at der er rigtig mange jobmuligheder, og det er et rigtig bredt område. Der er både fjernvarme, og der er gas, og hvis man så også kan finde ud af det, så kan du også læse videre bagefter som VVS-installatør. Man kan også læse til maskinmester, og i den tid, vi er i nu, så er det rigtig gode tider for os, fordi der er stort set altid jobmuligheder. Det er super fedt at skulle være med og være med som deltager og finde listerne til Skills. Jeg har gjort det for min egen skyld, ved at jeg er klart vil prøve at presse mig selv og komme ud på nogle punkter, hvor man er nødt til at virkelig tænke sig om. Og så er det også bare super fedt at have med som oplevelse i banken, at man har prøvet det her. Og ja, det er jo altid fedt at dygtiggøre sig selv. Min forventning er da helt klart, at man bliver i toppen og nummer et, men som sagt, jeg har også sat det for mig i hovedet, at det er bare fedt at være med som deltager, og hvis man bliver nummer et, jamen, så er det jo bare klart en fordel. Som sagt, jeg gør det også der for min egen skyld, så når jeg bliver sat under pres, jamen, så har jeg det til svindeprøven og har brugt det før. Jamen, det er en super fed opgave at få, fordi at ligesom jeg og så mange af mine venner eller dem, jeg går i klasse med, jamen, vi er stolte over vores faglighed. Og der er mange ude i byen, der ikke rigtig ved, hvad en VVS-energispecialist er. Der er jo mange, der bare tror, det er at sætte et toilet eller en håndvask op. Men det er rigtig bredt, og især nu, hvor vi skal tænke meget på energien og miljøet, jamen, så har vi helt klart vores fag til at bidrage til det.